Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Detective Pikachu til Nintendo 3DS. Som altid må jeg meget gerne efter et like, og hvis vi kan nå de 200 likes, bliver jeg super, super glad. Og så kan jeg svare på dagens spørgsmål fra en af jer, som er fra Ninja Panda, der spørger, hvorfor lever du endnu? Jeg tror, det er fordi, jeg trækker vejret og spiser noget mad og sådan noget, og så lever man lidt længere. Hvis I gerne vil have en chance for at få jeres spørgsmål med i en af videoerne, så skriv ned i kommentarfeltet. Og lad os så komme tilbage i spillet. Vi har fundet den halskæde, som har været forsvundet. Der var en Burmy, der havde den fanget i dens kappe eller dens udklædning. Så nu er vi for fat i den. Så lad os se, hvad der sker, for jeg har ikke prøvet at klare en af de her mysterier endnu i spillet. Så det bliver spændende at have klaret det allerførste mysterie. Here. You're welcome. Thank you, sir. And miss, and Pikachu. Bye now. You're really nice. It was nothing. Yeah, because I did all the work. Well, Pikachu helped a lot, too. He seems like a great partner, and his hat's really cute. Well, I guess I should get going. Okay. What are you doing? Invite her out to tea or something. What are you talking about? Well, anyway. You're going to the Baker Detective Agency, right? How did you know that? You don't get it, do you? I'm your father's, Detective Harry Goodman's partner. Currently, I'm working out of the Baker Detective Agency where we used to consult. Yeah? My dad's Pikachu. Is that really you? What do you mean, is that really me? Sorry. But last time I saw you, you seemed cuter and a bit more docile. Oh, you say I used to be cute, huh? Unfortunately, I lost my memory. What? You've got amnesia? But you said you remember my dad. Well, it's not like I really remember him. I just figured it out from the other conversations. Hey, isn't your appointment at 3? Let's go. Okay, så det er hans fars Pikachu. Okay, Pikachu skubbede mig ind til Bakers detektivbureau. Okay. Aha. Man kan ikke huske så meget, desværre. Here we are. The offices are up on the second floor. When you meet with Baker, you probably shouldn't let him know you can talk to me. Of course I won't. Nobody would believe it anyway. Good. You're very smart. Okay, så vi skal stadig ikke afsløre, at vi forstår, hvad Pikachu siger. Det er fint. Thank you, Fletchling. Amanda Blackstone hedder hun. Hun er assistent. Back. This is Tim. Ooh, cookies. Hi, Pikachu. Lunch isn't ready yet. Good afternoon. Hello. Can I help you with something? Yeah. Mike Amanda, Baker. Is that Tim? Yes. You're Mr. Baker, right? Oh, you must be Harry's son. I'm Amanda. It's nice to meet you. I'm Tim. Nice to meet you. I've heard so much about you, it feels like we've already met. And you look just like your dad. Hey, Pikachu! You're eating all of the sweets for the clients again! What's the problem? I need it more than them. My brain could really use a sugar boost. Hey! My ears again! What are you doing? That hurts! Come on, let me go! You're hurting me! Oh, stakkels Pikachu, han må ikke spise alle slikkeladerne. So, my dad had an accident while he was on a case investigating a Pokemon. Yes. And only Pikachu was left at the scene. It's been 2 months and, well, we still have no idea where your father is. But aren't the police investigating? Why hasn't there been any progress so far? Well, there is an investigation and a very reliable inspector is on the case. But even so, we still don't know anything. Tim, this is just between us. There are some suspicious things going on. They need to be investigated carefully. So please understand this may take a while. I'm gonna look for him too. That's the reason I came here. Not a good idea. I understand how you feel, but it's too dangerous for you. But sir... Look, when there's any progress, I will let you know. In the meantime, don't do anything dangerous. I mean it.
Your father would never forgive me, you know? I understand. Åh, så han ved simpelthen ikke, hvor hans far er. Nå, hvad skal vi så? Her er Pikachu. Skal vi undersøge forskellige ting? Jeg føler, at der er nogen, der holder øje med mig, selvom der ikke er nogen. Det er måske Bakers partner, som altid gemmer sig. Okay, vi skal finde ud af, hvad vi skal selvfølgelig. Skal vi snakke med ham så? Okay, du har tænkt dig at tage til Rhyme Universitet, som starter det her til efteråret, hva'? Tillykke med, at du klarede prøven. Og hvordan vidste du det? Og Harry fortalte mig det. Han så frem til at se, der kom hertil. Er lige meget hvad, så please gør ikke nogen noget for hastet. Jeg har det. Skal vi spørge om Harrys problem? Du sagde, der var noget mistænksomt omkring min fars forsvinden. Undskyld, men jeg kan ikke fortælle dig mere om det her lige nu. Så spørger vi om Pikachu. Var Pikachu også i problemet? Ja. Der var en, der fandt ham kollapset ved scenen og bragte ham hertil. Kan du fortælle mig omkring de Pokémon-problemer, der har været, som min far undersøgte? Ja, omkring et år siden, så startede der med at være en masse problemer med Pokémoner, som begyndte at lave problemer i byen. Og folk troede, at det var tilfældigt, men nu ser det ud som, at der er et eller andet link mellem de forskellige problemer. Og de startede 6 måneder siden. Harry og jeg er blevet spurgt, om vi ville undersøge det hele. Og det er derfor, at far kom her til byen. Så inspektør, ham der, som undersøger tingene, er han en, du stoler på? Ja, han er en veteran, som er på opdagelse. Og han er venner med Harry og mig. Han er en gut, vi kan stole på. Omkring hans partner. Har du en Pokémon-partner også her, Mr. Baker? Ja, det er en Azelgore. Jeg kan introducere dig. Kom her, Azelgore. Wow. Det er ham, der er hans partner, der holder øje. Okay. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Azel. Det er godt at møde dig, Azelgore. Oh, han forsvandt hurtigt. Den kan godt lide at gemme sig for ikke at blive opdaget af fjender. Den er rimelig sej. Det er en del af den, men den er også faktisk bare mega, mega genert. Grineren. Okay, så ved vi alt. Hvad har vi her? Det er et ekstra sted, du kan sidde. Harry brugte det før. Og han var originalen detektiv her i Rhyme by. Og han kom ofte forbi det her kontor. Okay. Hvad med hende her? Lad os lige snakke. Du er kommet langt herfra, hva'? Du har været rimelig bekymret om din far. Ja, mor var endda mere bekymret, end jeg var. Og det var hendes job, og der er ikke nogen måde, hvorpå at jeg kunne forlade byen her. Så det er derfor, du er kommet, hva'? Spørg lige om Amanda. Er du også detektiv, Amanda? Nej, jeg er en assistent. Jeg gemmer på alt de ting, som vores boss undersøger og rapporterer det og kommunikerer med klienter. Alt sådan noget. Ah, okay. Åh, er du interesseret i Amanda? Ikke på den måde, fyr. Er der noget galt? Ingenting. Der er ingenting. Pikachu. Jeg var bare interesseret i, hvad for en slags agentbureau det her er. Eller bureau det her var. Okay, lad os bare efterlade det på den måde. Sig det. Lad os bare sige det, siger Pikachu. Nå, hvad synes du om min far? Jeg kan ikke sige noget slemt om ham. Foran hans søn. Hæ? Det er bare for sjov. Han var et stort forbillede som detektiv. Han var meget smart og fuld af kendskab og erfarenhed. Og han kan også være ret fjollet alligevel. Han var dog også ret kalkulerende, når det handlede om klienter. Jeg husker det ikke, men på en eller anden måde, så kan jeg godt lide, at han altid var... Kan jeg huske, at han var fjollet omkring Baker. Hvad for en type er Mr. Baker? Og han er ret betænksom, selvom han kan være lidt... At man ikke altid kan stole på ham, men det må du gerne lige holde for dig selv. Han er meget populær, og han er ret god som detektiv. Jeg hørte, at han var meget tæt på min far. Ja, han kom ofte forbi Harry med hans dejlige attitude, og han ikke kunne lide, at alt blev alt for organiseret. Og bossen, han hjalp bossen med en masse, masse andre ting og sådan noget. Han er en god kombination, og han er god at have her omkring Pikachu. Er Pikachu altid glad for lækre tager? Han var ikke sådan her før, men jeg gætter på, at han har været ret ensom siden Harry forsvandt. Lige meget hvor Harry er smuttet hen, så er Pikachu altid med ham. Så det ser ud som ligesom mig og Fletchling. Åh, hun har simpelthen en Fletchling. Kan vi snakke med Fletchlingen? Hej, du flyver, Fletchling. Fletch? Fletch!
Hej der. Det her, det er Amandas fletchning. Den har arbejdet hårdt sammen med Amanda. Og den laver sådan nogle ting, som at hente aviserne og aflevere breve og pakker. Fletch. Whoops, fletching er rimelig sur på nu. Han siger, at den godt kan lide at hjælpe Amanda. Hvordan er Amanda? Fletch. Han sagde, at hun er jo sød, og man kan stole på hende. Gætter på, at hun er meget anderledes, end hvordan hun er meget anderledes over for Fletching, end hvordan hun er over for mig. Okay, fint. Er det sådan noget, vi bare skal smutte, eller hvad? Vi smutter. Okay, du skal hen mod Harrys rum, hva'? Jeg skal nok eskortere dig derhen. Åh, det vil være sødt af dig. Men jeg kan sagtens klare det selv. Det skal du ikke tænke på. Du ser ret glad ud for en eller anden grund. Nå, lige meget hvad. Okay, farvel. Og går du nu? Pas på dig selv. Kom tilbage, når du vil. Hvis du hører noget, så... Hvis vi hører noget, skal vi nok fortælle dig det. Please, det må du meget gerne. Vi ses. Okay, kan vi vide... Vil du... Okay, vi fortsætter med... Kan vi vide, at man ikke kan gemme sådan midt i et spil? Eller sådan noget. Okay, lad os lige se, hvad der sker. Kapitel 2. Litvik. Hule. Pikachu efterlod Baker's Detective Agency og tog afsted mod Tims fars lejlighed. Så det her, det er Harrys rum. Wow, wow. So, this is my dad's apartment. Yeah, it was my apartment too. We shared it. I haven't been here in 2 months. Well, that would explain all the dust. Yeah, I guess you're right. It is a little bit of a mess, isn't it? He was like this at home, too. He called it an organized mess, and he knew where everything was. That's what they all say. So, tell me, what are you gonna do now? I'm guessing you don't plan on giving up the search. Of course not. Well, normally I would say that you probably should give it up. No way. Relax. I'm gonna look for him with you. Yeah? I've been looking for Harry long before you came along. But it's gonna be a dangerous journey. So prepare yourself. Okay. Good, that's done. Now, since we'll be roommates, why don't we lay down some rules? Roommates? You can't just move in with me like that. Who's talking about moving in? This happens to be my apartment. If anyone's a freeloader, it's you. Oh, well, if you're gonna put it that way. Right. So it's settled then. Now let's start by searching right here. Oh, sure. How in the world did I get myself talked into this? Baker said that Dad was in the middle of investigating some Pokemon incident. Yeah. Well, let's start at the beginning. Maybe there's still notes in this room with the info that Harry was gathering. That's right. Dad must have found some clues and written stuff down. Let's look around. Yeah. Okay, vi skal finde ud af, hvad hans far var ved at undersøge. Så lad os finde ud af, hvad der er i hans hjem her. Okay, lad os kigge igennem rummet her. Okay. Og før jeg glemmer det, hvis du tror, der er noget, der især er vigtigt, som vi kan finde herfra i dag, så skal du skrive det ned på sin egen side i vores liste hernede. Okay, det skal jeg nok huske. Jeg skal nok proppe vigtig info ned i den specielle side. Hey, godt arbejde. Godt, du tænker fremad. Og husk, at det er vigtigt, at du går igennem dine noter fra tid til anden. Sikker på, at du gemmer alt den info, vi har gemt og organiseret fint. Okay, så vi skal finde ud af, hvad han lavede. Alle mulige ting, kvitteringer og sådan noget, ligger der. Det ser ud som, at han holder øje med, hvad han brugte af penge. Jeg kan forstå, at han gerne ville have noget slik liggende rundt omkring, når du var på besøg. Og et disorganiseret dele af plader, magasiner og bøger. Den her dør vil ikke åbne sig. Det ser ud som, den er låst. Hvor er det mærkeligt. Er der en nøgle eller andet sted her omkring? Okay, den er låst. Og det ser ud som, jeg kommer til at trykke på noterne på dernede bagved. Det ser ud som, der er noter om de her problemer med Pokémonerne rundt omkring. Men det ser ud som, at det er café-anmeldelser og en masse forskellige lister over caféer og kaffebønner, som man gerne vil prøve. Det ser ud som om, han ikke vil efterlade vigtige noter om problemerne i helt åbenlyst. Der er ikke nogen nøgle her. Okay, han har gemt et eller andet sted de der noter. Hey, Tim! Wow, this is such a dirty room. But it's full of investigative materials.
Huh? What's this? Oh yeah, that makes sense. Well, that's Harry for you. Okay, hvad fandt han der? Okay, tæpperne her er et rod. Det ser ud som om han vågnede op og er med det samme smuttet ud af døren. Under... Der er noget under puden. Hvorfor kan jeg så ikke trykke på... Nå, der er ikke noget under puden, tror jeg han sagde. Ups, undskyld. Hvad har vi ellers herinde? Okay, der er en opskrift, som er her. Og den er i min mors håndskrift. Og fryseren er tom. Nå, vi burde tage ud og købe ind. Har han holdt nøglen kold? Nej, det har han ikke. Vi leder efter nøglen. Vi har håbet lidt, nøglen var inde i fryseren. Okay, der er stadig opvask tilbage. Men kaffemaskinen er rimelig ren. Så han kunne godt lide at lave kaffe, når han havde brug for det. Det er der i hvert fald ikke nogen tvivl om. Jeg tror ikke, der er nogen nøgle her. Herunder måske. Tæppet ser ud som om, at det er det samme, som vi brugte den hjemme i vores eget hus. Han sagde, at han godt kunne lide designet, så han... Selvom det var lidt ødelagt. Jeg troede, han havde spidt det ud. Designet er nice, men der er også et, det er også ret nice at røre ved. Jeg kan godt lide det her tæppe. Jeg kan ikke se nogen nøgle dog. Og TV. Far kiggede kun på nyheder. Det her sted har en masse sjove ting. Og også en ordbog, kan jeg se. Og noveller og madmagasiner. Og en masse lækre slik. TV'et er slukket. Jeg kan ikke lige at se på det så meget, kan jeg gætte på. Og når vi kigger på alt det her støv, som er der, så ser du som, at det ikke er et sted, hvor han vil gemme en nøgle. Vi har næsten tjekket alle steder, men der er ikke nogen spor eller nogen nøgle. Jeg gætter på, at vi er nødt til at tage et endnu nærmere kig. Men seriøst, altså, det her rum er totalt rodet. Ja, far har altid været sådan her. Men han vidste eksakt, hvor tingene, eller hans ting var i det her rod. Det er bare ikke så godt for os, hvis det kun er Harry, som vidste, hvor tingene var. Kan du tænke på noget andet? I Pikachus hat. Pikachu gav far dig den hat? Ja, jeg kan ikke huske det, men Baker sagde, at det var tilfældet. Er nøglen måske din hat? Nå, det er en god pointe, det har jeg ikke tænkt på. Nå, der er desværre ikke noget. Harry... Da Harry var hjemme, hvad kunne han så godt lide at gøre? Nå, det ser ud som om, du tænker mere som en detektiv nu. Kom, tænker om det. Far gemte altid sine vigtige ting i madcontainere. I madcontainere? Ja, der var engang, glemte en nøgle, eller proppede en nøgle ned i en sukkerpotte. Og min mor var rimelig overrasket, da hun fandt den. Nå, mad. Var der noget andet end det her? Gider jeg så noget et eller andet sted. Lad os kigge rundt omkring i rummet her. Ja, lige deroppe, tænker jeg. Yes, den stikkede ud med det samme, da jeg så den. Det her glas, det var min fars favoritslik. Og vi gav ham det glas til hans fødselsdag. Og jeg kan huske det hele. Og det var svært at finde det her glas. Og jeg kan huske, at jeg besøgte en masse forskellige butikker, men der var ikke nogen, der havde det. Jeg kan ikke huske, at jeg nogensinde har set det her før. Giv mig et stykke slik. Nå, er du... Er du egocentreret igen? Der er ikke noget ved basen af glasset. Jeg har fundet en Pikachu. Der er noget ved basen af glasset. Jeg har fundet en Pikachu. Jeg har fundet nøglen. Selvfølgelig. Det vil være det bedste sted at placere nøglen. Kom så. Lad os komme hen og få åbnet den der dør der. Okay, lad os se, hvad der er herinde så. Okay, lad os låse det her op. Jeg håber, der er et spor derinde. Could this be? Pikachu! I think I found some notes. Really? Let me see. Yeah, this definitely is. Good work, Tim. I'd say we're hot on Harry's trail now. Harry's noter. Der er nogen af dem viser en slags diagram, som viser, hvordan folk hørte sammen. Men det gør også ikke rigtig noget godt, hvis vi ikke kan finde ud af, hvad de symboler betyder, som er på det. Hvad med det andet stykke papir der? Det ligner et kort, og det har nogle mærker på det. Og layoutet af det her område, det er et kort over Rhyme by, og der er områder, som er markeret. De er der, hvor der har været problemer, som Harry var ved at undersøge, skete. Du har ret, men det her område over her, og området her har nogle markeringer også.
selvom der kun et sted, som havde et problem med Pokémoner, det er mærke. Det er også anderledes end resten af mærkerne. Og det problem, som Harry var i gang med at undersøge efter Harry, eller... Og det problem skete efter Harry forsvandt, hvilket betyder, at min far havde forudset, hvor der ville ske et problem, og hvor det ville ske, og så har han markeret det. Det ser sådan ud. Så de efterfølgende tre markeringer er for et varehus ved en sø og ved Litvik Hule. Det er alt, hvad vi kan samle af det her. Vi er nødt til at finde ud af, om vi kan undersøge de tre forskellige steder en af gangen. God idé. Der bliver nødt til at være noget, vi kan finde ud af, hvis vi kan tage hen til de her steder. Okay, lad os tage afsted, Tim. Ja. Okay, vi tog afsted mod det første sted, min far havde markeret. Og det er nok, det må så være lidt ved kugle, fordi det hed det her kapitel, ikke? Jo. Amelia, we need to run, but my leg. There's someone here. Yeah, and it sounds like something's going on. Go! Come on, let's go! Pikachu! Thunderbolt! Hey, don't boss me around! Unfortunately, I can't use moves ever since the accident. What? Blah, let's just get its attention. Okay, vi skal vinde over den her Glalie. Og Pikachu kan ikke bruge tordenkile. Det virker ikke som en god idé, det er. Okay, Pokémon er farlige i virkeligheden jo. I don't think we'll be able to win by fighting it. What should we do? Look. Oh. You ready? Let's go. Yeah. Okay, det er jo nogle svære nogen at ramme. Den falder så meget ned i hovedet, ja. Great job, Tim. Thanks. Skubber han ham ud over klippen, eller hvad? Voldeligt. This should take care of you. Nå, han triller ham ned ad bakken. See you later, Glalie. You did it, Tim. Now, to help the ladies. Okay, stenet nok. Maiko Okamoto, han er TV-instruktør. You okay? That face. I think so. But my friend here, she's hurt her leg. No, I'm fine. Hey, don't push it. Thank you for helping us. My name is Maiko. And this is... Hey, hende har vi da snakket med før. Thank you. Oh, hey, don't I know you from the... Oh yeah, in front of the station. Really? You two know each other? He's the one who got the necklace back in that APOM incident. Ah, oh, so that was you, huh? Uh-huh. My name is Tim Goodman. My name's Amelia. And hello, Pikachu. Amelia! What a nice name. So happy to see you again. You know. Nice to meet you. I'm Mako. Aren't you a lively girl? Oh, it's a news camera. Have you ever seen one? We came to this cave to shoot some news coverage. Are you from a TV station? Yep, that's right. The super popular GNN. Hey, Tim. Do you think you could help us out the way you did with that Mako, necklace? Stop! You can't drag them. Oh. I'm afraid she's really hurt. We need to get her out of this cave now. I det her kolde sted, så vil vi fryse, før nogen kan nå at hjælpe os. Og udgangen er kollapset, så vi ser, om der er en anden vej, vi kan komme ud. Tusind tak. Vær forsigtig, okay? Først så burde vi tjekke, om der er en anden vej ud. Altså først burde vi tjekke den kollapsede indgang. Ja, lad os gøre det. Og vi skal flygte fra hulen her. Så det er vores nye problem. Det kan vi nok godt. Skal vi vide, om vi skal hjælpe af Onyx og alt muligt? Let's first confirm the situation. It's important to look around.
kigge efter et sted, som vi kunne bruge som udgang. Okay, så vi er inde lidt ved cave, og det er her, vi stopper dette afsnit. Tusind tak, fordi I har set med, som altid, efter et like. Hvis I kan ramme de 200 likes, så bliver jeg super glad. Det her, det er Detective Pikachu til Nintendo 3DS. Som altid, så husk også lige at skrive det der spørgsmål der, så jeg kan spørge om, eller sådan. Ja, så I kan være med i serien, og jeg kan svare på nogle af jeres spørgsmål. Akavet slutning. Vi ses. Hej hej alle sammen.